Når jeg taler med en person, som gerne vil stoppe med at ryge, så er de parat til at sætte en stop til, at du lige nu er her. Og det kan være en god idé at planlægge stopdatoen lidt ud i fremtiden. Det vil sige, fortæl venner og bekendte, at du har sat dig den og den dato, og det er her, du går i gang med stoppet. Fortæl det vidt og bredt, og gør det til en vigtig ting for andre omkring dig, at du er ved at stoppe. Og så er det vigtigt, at du planlægger lidt, hvordan skal den sidste cigaret ryges. Og hvor skal den ryges? Skal pakken smides ud? Skal du sidde i din stol? Skal du gå ud af dit hjem? Hvor skal askebærerne hen? Alt det skal du gøre dig klar, inden du går i gang med at stoppe. Så vigtigst af alt er her, planlæg din stopdato, og så hold den 100%.